Fair play løftet. Vind en plads i skoleholdfinalen og en klassefest. Hvad er fair play løftet? Inden de voksnes olympiske lege begynder fremsiges et OL-løfte, hvor en deltager på vegne af alle deltagere lover at være fair og ikke snyde. Ved skole-OL er der også et løfte, som præsenteres inden konkurrencen kan begynde. Vi kalder det et skole-OL fair play løfte. Lav jeres eget skole-OL fair play løfte. I bestemmer helt selv, hvordan I vil lave jeres fair play løfte. Det kan være et rim, et digt, en sang, en rap, en video. Lad fantasien få frit spil. Sådan gør I. Lav jeres eget skole-OL fair play løfte. Send fair play løftet til info@skoleol.dk senest den 20. maj 2019. Skriv skole-OL fair play løfte i emnefeltet. Vinderklassen får lov til at præsentere fair play løftet ved åbningsceremonien. Ved skole-OL-finalen for derefter at dyste i atletikkonkurrencen. Vinderklassen vinder desuden 4.000 kroner til en klassefest. Find inspiration til jeres fair play løfte på skoleol.dk.